resultater. Toilet, der kunne det godt agere lukket godt. Det lyder sig meget. Det kunne være lidt fisk nu, det er da godt nok. Nej, jeg synes så... Jeg nævner godt 5 arter, altså. Ja, rundfisk også. Det er så lort, det vi havde. Det er billigt. Ja, den tror jeg nu.